Oh, they're all totally. Cualquier coche. Venga. Kender vi ikke flere? Kender vi ikke tre, der har det? Du ved godt, der er et survival, hvor du skal skyde mine soldater. Exo survival. Der er ikke nogen. Der er jo, der er multiplayer, hvor der er en, der er en slagt zombie. Ja. Også mig. Jo. Det kan være, det bliver DLC.
Men det er stadig udfordrende. Det er skuffende, at Next Gen er værd. Altså hvis det udkom til... Hvis vi ikke engang kan snakke om det, sådan, synes jeg. Men altså hvis det var udkommet til PlayStation 3, så er det fint nok. Så PlayStation 4, så er det skuffende. Problemet er, at de begyndte jo også at lave det før PS4 kom. Når du begynder på et spil, før konsollen kommer ud, så er det svært at... Gør det fuldstændig, for så skal du ødelægge alt dit arbejde, der er forfra. Det gør de jo ikke. De prøver bare at finpuste. Men jeg ved godt alt, hvad I har fået lovet i trailerne, ikke også? Det er DLC-content. Og halvdelen af det bliver cuttet ud, ikke? Det er sådan en, jeg tænker, hvad sker der her? Ja, men altså, der er jo klip fra traileren, som blev engang med i en kampagne. Det er jo det. Det er jo sådan... Og kampagnen kan du gennemføre på halvanden time. Altså, jeg har bare regnet med, at der var en bedre historie i hvert fald. Der er meget sådan, altså, nå, hvor fanden, nå, nu er der sådan en der, nå. Okay, den er der bare der, hvad er det? Altså, de har kortet sådan meget, og så også, hvad det hedder, hvad fanden er det ham der, man møder på et tidspunkt og fortæller om historier, lige før man kommer ud i verden, egentlig. Eller andet, for jeg kunne fortælle dig om alt muligt, men det gør jeg ikke. Jeg kunne også fortælle dig om det, men det gør jeg ikke. Sådan... Ja. Ja, altså i forhold til historien, så synes jeg, at den er bare røv. Bare vent til Dragon Age kommer. Det er ikke dig. Ej, det er efter Dragon Age 2, der begynder at blive anderledes. Men, det er den strategiske måde-agtige, du har i sådan real time også. At du kan pause kamp med det og sådan. Det er jo selvfølgelig nogen, der ikke kan lide, og sådan er det jo. Ja, ja, det er det. Altså, jeg har altid spillet Dragon Age. Altid. Gennemført masser af gange. Alle karakterer og sådan et pænt mange forskellige setups, ikke altså? Det var mig. Ja, det, jeg tror, der var et eller andet med, så kunne man spille samme kampagne eller sådan noget. Men jeg synes, jeg sådan, det synes jeg er fair nok. Men altså, det er ikke fordi, man har haft brug for det. Ja, det er bare fordi, det, så prøver de at få lidt flere levetid ud af det jo. Men altså, hvis de ikke har gået på kompromis af kampagnen, så er jeg ligeglad. Altså. Så tænker jeg, så er det noget, der skal prøves, så er det noget, der er værd, så er det fint nok. Hvis det ikke er, så er det ikke. Men hvis de får med kampagnen op, så er der nogen, der bliver skudt på et eller andet tidspunkt. Altså Dragon Age, så har jeg altid spillet kun på grund af det single player. Jeg har købt det hver gang, kun på grund af single player.
igen. Du kommer tilbage, og så finder vi ud af det. Så for eksempel er gået i gang med hans. Giver en fucking alfa, mand, der ikke engang virker. Det synes jeg er genialt. Ja, nu går han lige ud og ryger, så går jeg og spiller Call of Duty. Det er fordi, du kan ikke åbenbart det. Jo, det kan du godt, han har selv lige spillet næsten, men... Det er matchmaking. Det er efter opdatering, det er opdatering til PlayStation 4, der fucket op, åbenbart siger de. Det siger, at det aldrig virkede. Hvis det er så, hvis man samler 5 personer, så kan man bare spille selv, ikke? Det glemte jeg helt at slukke for den faktisk, så kommer jeg tilbage. Nå, det er perfekt time. Jeg startede. Nå, okay, fandme. Du har nødt til en halv time.